Vi er ude på en forladt skole, og der er lys, og vi forstår ikke, hvorfor. Det er ret nøjeren, ikke? Hej David. Vi er 4 ude på en forladt skole, og der er diskolys. På en eller anden måde. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men der er diskolys, og der er lys der. Det er fucking nøjeren. Eller, og så der går et menneske. Løb! Nej! Fuck mit liv! Nå, ses hvis vi er i live igen. Nå, vi lever stadig. Der var en busk! Ja. Jeg kan ikke se noget. Nå, vi er kommet lidt væk. Vi er kommet lidt væk. Hvad? Hvor fuck blev han af? Han er der. Nej. Kom. Fuck, nej. Nå, Asta, han er der. Måske er vi i live. Vores ven er i gang med at blive fanget. Han er lidt nøgen. Man kan ikke se så meget. Man kan se en masse. Vores ven overlevede på en eller anden måde. Han er bare virkelig hurtig. Han er her. Han er der. Så, fuck, han kommer. Løb. Ej, der er klat her. Pas på. Vi skal op. Vær stille. Vi skal lige være stille. Ja. Hej venner. Hey, fuck mit liv. Nej.